Hej, jeg hedder Lise, og det er mig, der står bag Law School, som jeg nu skal give dig en rundvisning af. Law School er en social og juridisk e-læringsplatform, og lavet ud fra den idé om, at det godt kunne være lidt sjovere at blive undervist og lære jura. Så det, du får en rundvisning på, det er, hvordan det ser ud, når man er elev på et Law School hold. Så jeg logger ind med mit Uni-login, som er det, der kræves for at kunne bruge Law School, indtil videre i hvert fald. Det sociale aspekt kommer allerede op som noget af det første, når du kommer ind her. Det du ser her, det er den fælles aktivitetsvæg, som hvert hold har, eller hver klasse. I kan se, at jeg har min profil herovre i den her side, med mit profilbillede. Der fremgår den skole, jeg nu er tilknyttet, og så det hold, som jeg hører under, som mine undervisere har lavet til mig. Yes. På aktivitetsvæggen her, der kan du eller dine medelever eller dine lærer poste indlæg, og de andre kan synes godt om at kommentere osv., ligesom man nu kender det fra andre sociale medier. Det fede ved Law School er også, at når man har gennemført et kursus, så informerer Lav, vores lille Law School rektor, om det her. Det er for eksempel Finn her, der har gennemført kurset Forståelig juridisk metode, og så har han selvfølgelig opnået det her badge. Så det er Lav, der informerer om klasseelevernes bedrifter her. Lad os lige prøve at se, hvordan det ser ud, når man går ind under sin profil. Her har man nemlig sin egen private aktivitetsvæg, som så viser alle ens egne bedrifter. Det, der kommer på aktivitetsvæggen, det er, når man har gennemført kursus. Men her på sin egen kan man også se, når man har gennemført forskellige lektioner. Så der er kursusbadgene her, og så er der også et badge, hvis man har gennemført noget i første hug for eksempel, og bestået første gang, at man tog en lektion. Det vil fremgå her. Her er for eksempel en, jeg ikke har gennemført i første hug. Yes. Godt. Hvis jeg går ind under mine indstillinger her, kan jeg ændre mit profilbillede. Jeg kan også ændre mit coverbillede. Og min tilknyttede mailadresse. Hvis jeg ikke har lyst til at fremgå som en kvinde, kan jeg lave mig selv til en mand, og så får jeg fregner i stedet for en sløjfe i håret. Men jeg fastholder nu mit køn, vil jeg sige. Den her indstillinger for privatliv, det er, om jeg vil have en synlig eller en usynlig profil, om man vil. Det går på det her med, om jeg gerne vil have, at mine klassekammerater, de kan gå ind og se min egen private aktivitetsvæg. Hvis jeg ikke synes, at de skal det, og det kun skal være mine undervisere, der kan se det, så sætter jeg simpelthen bare flueben hernede i synlig profil. Eller fjerner den, undskyld. Så vil det kun være underviseren, der kan se det om mig selv. Lad os prøve at se, hvordan det ser ud. Nu ved jeg tilfældigvis, at John hernede, han har valgt at have en hemmelig profil. Og så vil det være det her, der møder andre, der går ind og ser, hvad han har begået. Han har sagt. Når han har en skjult profil, så kan man ikke se de bedrifter, han nu har. Yes. Går vi videre til forumet, det er en anden rigtig social del af det, hvor man kan dele og diskutere og løse opgaver sammen, lægge fælles noter ind osv. Det er fanzine, der sætter grænser, og der er nogle fastlagte tekster, man kan bruge, som er fordelt på for eksempel fagene, om det er lektier, gruppearbejde osv., præsentationer og sådan noget. Går jeg ind på et indlæg her, så kan jeg oprette et indlæg og vedhæfte en fil til os, pdf'er, Word-dokumenter, PowerPoint, slides og sådan nogle ting. Jeg kan redigere min indlæg. Jeg kan også godt slette mit indlæg, hvis jeg gør det inden for 10 minutter eller en halv time, mener jeg, at hvis jeg nu har skrevet noget, jeg synes egentlig var afsindigt dumt, så kan jeg slippe lidt ud af det igen. Hvis jeg ikke kan nå at slette det, så kan jeg selvfølgelig redigere det, så det ikke fremgår. Yes. Godt, så det er stort set den sociale del i det. Hvis jeg trykker ind på e-læringsdelen her, alle kurser, så kan jeg sjovt nok se, alle kurser. Og de vil fremgå her, alle kursusgrupper, og alle kurserne fremgår simpelthen hele vejen ned her. Hvis jeg synes, det er lidt uoverskueligt, så kan jeg også gå ind og vælge det område, jeg nu har lyst til at se. Hvis det skal være forståeligt køberet, hvad er der så kurser her? Jo, der ligger de her 4 indtil videre. Og I kan se, at der kommer en masse løbende ind, som de bliver helt færdige.
Yes. Noget andet. Lad os lige tage den anden her. En anden fed feature er det her med, at hvis jeg er inde på kursusoversigten, så kan jeg se, hvis der er et kursus, jeg allerede har gennemført, så husker Lovskole også det for mig, så jeg nemt kan se, hvad for nogle mangler jeg. Så de her 2 har jeg for eksempel gennemført, og så mangler jeg de andre her uden mit gennemført batch. Yes. Hvis jeg har gang i nogle kurser, så fremgår det her. Det har jeg så ikke lige nu. Men ellers så vil det stå i en tabel her, hvad for nogle kurser jeg har gang i, og så kan jeg trykke på en knap, der står herovre i siden, der hedder genoptag, hvor jeg kan se, eller hvor jeg kan blive ført videre til den lektion, som jeg nu er nået til i det kursus. Lad os prøve at se her. Nu skal I prøve at se, hvordan et kursus fungerer. Jeg har lavet et lille testkursus her, I kan se. Det her er også sådan, det ser ud, hvis jeg trykker ind på kursus ind fra alle kurser siden, så er det her sådan, som hver kursus starter med en kursustitel og en beskrivelse. Og der er den her boks med kursusdetaljer, som viser antallet af lektioner og samlet antal videolængde. Og så de forskellige antal lektioner hernede af. Der vil også hvis jeg har været kurset igennem, så kan jeg også se statistik for de kursusrunder, jeg har været igennem med antal forsøg og mit bedste og værste resultat. 5 ud af 5 rigtige, og værste resultat 3 ud af 5 rigtige for eksempel. En kursusrunde, det er en hel kursusrunde, det er, når jeg har været et helt kursus igennem. Og så gjort det et par gange. Nu kan I se, at jeg har været det igennem 3 gange her. En anden fed feature, det er det her med, at man bliver tippet om, hvis et kursus bygger oven på viden, som er i et andet kursus, og som vil være en god idé at have taget inden, så fremgår det her ikon. Og man kan selvfølgelig se, hvad det er for nogle kurser, man bør tage inden. Og her er det for eksempel forståelig juridisk metode. Hvis jeg allerede har taget den, eller hvis jeg nu trykker her, så bliver jeg sendt videre til det kursus. Hvis jeg nu har taget det, så kommer der det her flueben på. Hvis ikke jeg havde taget det, så havde det været tomt her. Men lad os prøve at starte det her kursus, så I kan se de forskellige spørgsmålstyper og hvordan lektionerne lige ser ud. Jeg kan selvfølgelig se, hvad for en lektion det er, jeg er i gang med, og hvad den hedder, og hvad kurset hedder. Jeg kan hele tiden følge med i hvor langt jeg er på min progress bar her. Nu er jeg selvfølgelig 0% gennemført her. En anden fed feature er det her med, der er selvfølgelig film, som vil være maks 5-6 minutter lang. Den her for eksempel under 4,5 minut. En fed feature her er, at man kan hoppe frem og tilbage i filmene til det sted, som man nu synes, man gerne vil genopfriske, fordi i princippet behøver man ikke se hele filmen inden, eller se den overhovedet faktisk. Det kan også være, at man bare føler sig fuldstændig klar. Men altså, man kan hoppe lidt frem og tilbage og genopfriske det, man nu er i tvivl om, eller gå til quizzen. Man kan selvfølgelig også se hele filmen fra start til slut. Lad os prøve at gå til quizzen her. Her vil I kunne se de forskellige typer af spørgsmål. Her for eksempel multiple choice. Så er der sandt falsk spørgsmål. Så er der rækkefølge spørgsmål her. Nu er det jo selvfølgelig skildpadden, der kom først, fordi den snød helt vildt. Og så er der de her sammenkobbel spørgsmål. Det her billede illustrerer for eksempel magtens tredeling, som jo så fremgår af grundlovens paragraf 3. Så de passer jo sammen her. Dem behøver jeg faktisk ikke engang rykke rundt. De her rækkefølge spørgsmål kan også være med billeder. Ja, og sammenkoblet spørgsmålene kan være med både billeder og tekst, eller det ene eller andet. Her er det jo så en sammenblanding. Yes, lad os prøve at se resultatet hernede. Når jeg trykker videre, så får jeg altid en feedback på, hvordan jeg har klaret det. Min score blev 100%, så lektionen den er gennemført, og jeg havde så mange rigtige ud af de antal, der nu var. Min statistik herovre kan jeg se, nu er jeg i gang med kursrunde 4. Det her var mit første forsøg og mit første resultat. Og jeg gennemførte altså den her lektion i første hug, så derfor er der den her gule stjerne her. Så nu kan jeg vælge, om jeg vil prøve kurset igen. Min statistik bliver så altid gemt, den forsvinder aldrig. Men jeg kan prøve kurset igen, eller lade være med at gemme, sådan, så jeg kan tage det her kursus på klassen en anden gang, hvis min underviser for eksempel har givet os besked om det. Eller jeg kan gemme og gå til lektion 2 her. Prøver jeg at gemme og gå til lektionen her. Så kommer jeg selvfølgelig videre til lektion 2 og går til quizzen. Trykker jeg på send her, og så prøver jeg at se mit resultat. Så her får jeg altså min feedback igen.
Jeg kunne også prøve igen her også. Nu kan jeg prøve at se, hvordan det ser ud, når jeg svarer forkert her. Så får jeg en feedback her, at jeg skal stoppe med min svingerne, fordi jeg har altså gennemført før. Der kan I se mit bedste resultat og mit værste resultat her. Så jeg har altså forværret mig 100%. Det kunne også have været en forbedring, hvis jeg nu havde klaret det knap så godt. Så man får altid en feedback på sin præstation op imod ens bedste resultat. Og statistikken bliver altid gemt her. Nu vil jeg gemme og afslutte kurset her. Så nu har jeg tjent mit badge her. Tillykke, jeg har gennemført kurset. Så får jeg det her badge, og det var oven i købet i første hug, så derfor får jeg den her gule stjerne på. Det er min særlige udmærkelse. Så jeg har altså gennemført den her lektion uden huller, samlet set, for det var mit bedste resultat. Så nu kan jeg vælge, selvfølgelig at tage kurset igen, eller jeg kan gå til min såkaldte trofævæg, som egentlig er det samme som den her gennemførte kurser. Men jeg vil selvfølgelig gerne se, hvordan den ser ud herovre. Nu ved jeg så tilfældigvis, at det er den her, der er mit bedste resultat. Men altså det her er sådan, som gennemførte kurser ser ud. Det er delt op i 2 områder. Den her er gennemført med plads til forbedring. Det vil sige, at jeg har gennemført, men ikke 100% fejlfrit. Og hvis jeg har gennemført kurset, jeg kan selvfølgelig se, hvad det er for nogle badges, jeg tjener her, hvad for et område, så vil der fremgå en stjerne her, hvis jeg har gennemført i første hug. Der behøver heller ikke være en stjerne på, men det er altså noget, man kan tage kurset igen, og så tjene, hvis man gerne vil have ens gennemførte kurser til at se meget funklende ud. Så det er en måde, man altid kan forbedre sig på. Man kan også altid prøve at se, om man kan nykke det her badge herned på det næste her, gennemført uden huller. Det vil sige, at man har gennemført 100% fejlfrit. Når man har det, så får man der også en tid på. Så man kan altid prøve at se, om man ikke kan forbedre sig på sin tid så. Og selvfølgelig også tjene et første hug badge hernede også. Fordi der behøver ikke nødvendigvis være en stjerne på her. Yes. Så det er groft sagt det, som lovskole er. Hvis man har nogle spørgsmål, for eksempel til, hvad er det nu, de der badges går ud på, eller hvordan foregår en lektion osv., kan jeg tage en lektion flere gange og sådan noget, så går man bare ind på den her ofte stillede spørgsmål, som man finder hernede i bunden. Hvis der er noget, I synes, vi kunne gøre bedre, eller forslag til en feature, eller vi tager selvfølgelig også gerne imod ros, så kan I trykke på lav her, og blive sendt til den her formular, og fortælle os det endelig. Vi vil meget gerne vide, hvad vi kan gøre bedre. Yes. Ellers så var det sådan set rundvisningen for nu. Jeg håber, I kan lide, hvad I ser, og at I kan lide det, når I kommer i gang med at bruge det. Rigtig god fornøjelse med det, og tak fordi I så med.